Hej, jeg hedder Rasmus, og i dag, der skal jeg til København. Og så tænkte jeg, så laver jeg sgu lige sådan en dag i mit liv vlog. Fordi i dag, der skal jeg til møde. Jeg skal i radioen til på The Voice. Og så skal jeg en tredje ting, som jeg ikke kan huske, hvad er. Jo, jeg skal ind på kontoret, og så skal jeg lige overføre nogle filer og bare lige sige hej. Og så skal jeg hjem til Fyn igen. Jeg er på Fyn lige nu, så jeg skal lige køre til København først. Så det tager lige et par timer. Men sådan er det. Sådan er livet. Så nu, der skal vi egentlig bare afsted. I dag skal vi til København. Ja. Vi ses. Se lige min flotte bil. Der er koldt herinde. Jeg føler, jeg har glemt noget. Har jeg glemt? Har jeg min pung? Ja. Har jeg mine nøgler? Ja. Og min taske om bagi? Jeg skal lige tjekke, om alt er i min taske. Jeg tror, alt var der. Hej, hej. Jeg er kommet til København. Jeg har lige parkeret min bil inde på Østerbro. Hvad hedder det? Fordi at jeg gad ikke lige helt sådan ind i indre by, inde ved Kongens Nytorv, hvor jeg skal ind nu. Fordi jeg har lige fået kørekort, jeg har lige fået en ny bil. Og der skal fandme ikke ske noget med den, og jeg er rigtig dårlig til at parkere og sådan noget. Så jeg holdt den herude, og så må jeg lige tage S-toget ind til byen, hvad hedder det. Så, det er det, jeg skal nu, og så tager jeg bare direkte op på kontoret. Og overfører filer, lige siger hej. Og så skal jeg videre til møde. Det her, det er det Kongelige Teater. Og her bliver der om 10 dage, i dag er 10 dage, som I ser, er der 9 dage til. Jeg bliver holdt guldtun herinde, og det bliver kæmpe stort. Jeg kan overhovedet ikke, men jeg er virkelig spændt. Og så tror jeg, det er her, at den røde løber kommer til at være, fordi der er det her metrobyggeri om på den anden side, om ved hovedindgangen. Så der kan vi ikke rigtig gøre det. Så jeg tror nok, det bliver her, hvor at der så kan komme fans og alt muligt, og det bliver, jamen det bliver kæmpe. Hej, hej. Hej, hvad er det der? Det er second channel. Den starter igen. Nå, hvad laver du derinde? Bare fraklip. Fis eller ja. Lav et fraklip. Åh! Super fedt. Åh, oh, har du set mine piller? Nej, men har du set mine filer? Ja, det har jeg faktisk. Yes! Jeg har en i den her. Hvor er det rart. Må jeg låne den? Ja. Dejligt. Nå, jeg er færdig. Dejligt. Jeg er lige faktisk færdig. Kan du prata noget, der bare svensk? Benjamin, kan du prata svenska hur mycket du vill? Ja, säg någonting. Chef. Kan du prata dansk? Benjamin, säg någonting. Ja, men det är svårt att prata dansk, för det är många danskar här och det är mycket att säga och lite att förstå. Så att det är... Banana, det är en gulleboy. Kan du säga någonting sjovt? Nej. Det her er jo faktisk det nye splay, som er rimelig meget større end det andet. Fordi nu der arbejder helt mange fuld tid på splay, som sådan arbejder for os YouTubere, han har sagt. Så vi var ligesom nødt til at få større lokaler. Så det har vi fået nu, og det er pishamrende lækkert. Hvorfor står Novo Plekos silverbotten her? Nu har vi to. Både splay og Novo. Jeg ved ikke hvorfor. Og så har vi YouTubers bøger her. Ja. Hej, hej. Alexander Bredo, følg ham på Insta. Jeg købte donuts. Du skulle købe teboller. Ja, men jeg købte donuts i stedet. Jamen, det er også fint. Nu er vi kommet ud til det, hvor vi skal holde møde. Må vi sige, hvor vi er? Ja. Ved UNICEF. Må jeg sige, hvorfor? Ja. Jeg skal til Tanzania. Med Masha Wang og ja, selvfølgelig UNICEF. Og der er noget sikkerhed her, fordi det er en del af FN. Så er vi kommet ind i studiet her med Chris og Heino. Hey, og vi skal til i radioen her på The Voice, så det bliver super fedt. Og der er mega varmt herinde, fordi airconditionen er lige gået i stykker. Så det er rigtig god timing. Og Lasse, han sidder herude, tror jeg nok. Nej, jo, han står der. Lige der. Hej hej, Lasse. Han har også lige været i. Hvad? Er Nova-studiet, man kan se det. Det er Nova-studiet, det der. Sådan.
Det er Emma, praktikanten. Hej hej. Hej, hej. Jeg er jo YouTuber, så jeg filmer alt. Det, jeg hilser lige. Mm-hmm. Er det rigtigt? Hej, Rasmus. Hej, hej, jeg hedder Emma. Nu er vi nede i et andet studie her. Radio 100. Er det stadig Radio 100? Det er, det er Radio 100, ja. Og det er Nadja, hun skal interviewe mig. Yes. Og hvad er det om? Jamen, det er om, hvordan er det lige, at man bliver YouTuber, ja. Og hvad kræver det, og sådan. Kan man rent faktisk leve af det? Det kan man. Det fortæller jeg om i radioen. Så, nu laver jeg en takeover på Rasmus' vlog, fordi at han lige er gang med at køre. Nu skal jeg hoppe ind på min kanal, abonnere til mig, hey! Stem. Hey! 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 Ah! Han hedder Morten Mønster. Han, hvad? Nej, han hedder Lasse med hatten. Nej, undskyld. Det var faktisk ikke med vilje, jeg sagde det. Undskyld, Lasse Vestergaard. Jeg håber virkelig, at du klipper i det der i post. Det skal ja. Ja. Og så putter du også lige link ned i beskrivelsen, ikke? Okay. Ja, nej, okay. Så ja. Også lige årets gamer til Ultum, ikke? Ja, ej. Så skal I også stemme på mig som årets YouTuber. Ja, den er aftalt. Det er en præmis. Hvis de stemmer på dig som årets gamer, så skal de stemme på mig som årets YouTuber. Det synes jeg, det er meget god dag. Det er meget god dag. Det er super fedt. Lige pc, der er vi på Stubbenpolen. Ja. Og vi er på vej væk fra Sjælland, hen på Fyn. Og så, yes. Så skal vi være til sit. Så skal vi. Så gider jeg sgu ikke se på ham mere. Nej. Så jeg har sagt til ham, at jeg sætter ham af på... Ej, det skal jeg ikke fortælle. Fordi det er lidt dumt, når du sidder ved siden af. Ja, det er ja, okay. Det er fint nok. Ja, hov, nu blinker jeg stadig sådan der. Så er jeg kommet hjem, og nu er klokken ved at være 6 eller sådan noget. Så måske jeg tager her lidt aftensmad. Og så tror jeg egentlig bare, at jeg vil slutte vloggen af her. Nu er vi ligesom i gang med den her second channel. Jeg håber, at I har kunne lide at følge med. Nu ved jeg ikke, hvor meget indhold og sådan noget, der har været. Men jeg har egentlig bare sådan... Ja, filmet. Der er ikke sket så meget i dag, men... Ja, jeg har bare filmet lidt. Og så har jeg bare hygget lidt. Og det var det, der ligesom var meningen med den her second. Så hvis jeg har nogle idéer til, hvad jeg skal lave i fremtiden, så kan I smide et like. Nej, jo, det skal I også, hvis I vil følge med i hvert fald. Men hvis jeg har nogle idéer... Så skriv det ned i kommentarfeltet. Så kan det være, at jeg tager dem til mig. Og det kan godt være, jeg ikke gør. I hvert fald, tak for at I så med. Husk også at følge min main channel. Hvis I kan følge den, det vil være lidt mærkeligt, hvis I ikke er fuldt den, og I følger den her. Men ja, tak for at I så med. Ha' det fedt. Hej!